Ha! Dette er Ben Grinski, repræsentant og CEO for Livegood. I de sidste 20 år har Livegood været et af de mest succesrige virksomheder inden for netværksmarkedsføring. Millioner af mennesker over hele verden har fået hjælp til at tjene ekstra indkomst derhjemme og er blevet præsenteret via internettet, magasiner, aviser og fjernsyn. Vi bliver ofte spurgt, hvorfor vores virksomhed har haft så stor succes, mens andre virksomheder fejler. Svaret er simpelt, det handler om timing og tendenser i netværksmarkedsføringsindustrien. Det handler om at forstå samfunds- og økonomitrends. I en tid med rekordinflation, stigende benzinpriser, stigende energiomkostninger, stigende boliglånsrenter og lejepriser samt stigende rejseudgifter leder folk efter måder at spare penge på uden at gå på kompromis med kvaliteten. Derfor står netværksmarkedsføringsindustrien ved en stor skillevej. Produkterne er alt for dyre, og denne model anvendes kun af virksomheder, der betaler store gebyrer og kommissionsordninger. Men dette stemmer ikke overens med forbrugstendenser, der bevæger sig mod billigere produkter. Faktisk har salget hos nogle af de største virksomheder inden for netværksmarkedsføring, såsom Herbalife, Usana og Nuskin, oplevet en nedgang på over 20% sammenlignet med for et år siden. På den anden side er salget hos virksomheder som Walmart og Costco steget med 9% til 12%. Vores netværksmarkedsføringsrepræsentant, Kazan, siger, tiden er over, hvor kun et lille antal øverste personer kunne blive velhavende ved at sælge dyre produkter. Det er grunden til, at Livegood blev grundlagt. I samarbejde med sundhedseksperter Ryan og Lisa Gudgin etablerede vi en fabrik til produktion af højeste kvalitet kosttilskud. Vi tilbyder forbrugerne kosttilskud til 75% lavere priser end andre virksomheder og præsenterer disse produkter til halvdelen af prisen eller mindre. Tag for eksempel vores SuperRed. Dette er det bedste produkt til hjertekarsundhed, af højere kvalitet end bestselleren Superbets og til en pris på mindre end halvdelen. Hvad med CBD-olie? Andre virksomheder sælger 500 mg CBD-olie til over $80, men vores CBD-olie indeholder 750 mg af den højeste kvalitet CBD og sælges kun for $18. Alle vores produkter lever os med en 90-dages tilfredshedsgaranti. Hvis du ikke er tilfreds med de Livegood-produkter, du har bestilt, kan du returnere de tomme flasker og få fuld refusion. Livegood-produkterne sendes direkte fra fabrikken, og Livegood leverer alle de værktøjer, systemer, hjemmesider osv., der er nødvendige for at tjene indtægter lettere og hurtigere sammenlignet med andre virksomheder, for at imødekomme markedets efterspørgselstrends. Den video, du ser nu, er en del af en af branchens mest kraftfulde marketingplatforme. Når du har sikret din position, henviser du andre til at gøre det samme arbejde og placere dem under dig. Hver torsdag aften er dagen, hvor du beslutter, om du vil beholde eller opsige din position. For at etablere dig selv som medlem af Livegood, skal du betale et engangsgebyr på $40 og derefter en månedlig medlemsafgift på $9,95 for at avancere til det øverste niveau. Derefter placeres opfyldte medlemmer i en 2x14 matrice og placeres under powerline. Da dette er en netværksbaseret forretning. Businessin i detta sakapadaya ing yang berarti anda dapat membayar kan orang lain dan menempatkan niat di bawah anda,
yang akan membalas pangdapatananda. Keunggulan terbesar dalam bisnis ini adalah produk berkualitas tinggi dengan harga yang terjangkau. Selain itu, karena semua produk Livegood dilengkapi dengan jaminan kepuasan selama 90 hari, Anda dapat meminta pengembalian dana jika tidak puas dengan produk tersebut. Livegood TMS Bonds perubahan pasar dengan cepat dan mencapai kesuksesan selama ini, dan kemungkinan akan terus berkembang di masa mendatang. Terima kasih atas perhatiannya.